Jeg har jo været klasselærer på nuværende 9. årgang i 4 år, og jeg kan lige så godt sige, som det er. Det har ikke altid været nogen dans på roser. Jeg har tit måttet søge råd og vejledning hos både mine kolleger, men også hos professionelle fagfolk for at finde ud af, hvad i alverden skulle jeg egentlig stille op. Jeg starter med at fortælle lidt om vores tur til Tjekkiet. Maden synes de også var helt fantastisk. Eller noget. Der er aldrig nogen, der lige er smuttet i Fakta. Det er der ikke. Og der er heller aldrig nogen, der lektiekvægen spørger, om de må gå 15 minutter før, eller hvordan er det nu lige? Jamen, de er jo generelt en virkelig uopdragen flok unger, som ikke har lært at sidde stille på deres dertil indrettet. Jamen, nu har jeg jo æren af at både have Nine X og Nine Y, og ære måske selvfølgelig så meget sagt. Der er altid noget at arbejde med, kan jeg specielt huske en gang i idræt, hvor Sune og jeg havde sørget for at skaffe step bænke til, at nu skulle vi arbejde med noget fysisk træning, og inden at undervisningen var slut, der må vi i hvert fald have kasseret, tror jeg, 12 eller 14 step bænke. Og det tror jeg meget tydeligt er, hvad der kendetegner de kære elever fra 9. klasse. De er synlige. At vi har en bred vifte af forskellige mennesker og forskellige personligheder. Og det synes jeg bare er super fedt. Hvis jeg skulle snakke om noget, så skulle det nok være, hvor meget jeg egentlig holder af min årgang. Jeg er nok glad for, at den årgang, jeg har, det ikke er sådan nogle fucking tabere, som jeg går på årgang med. Pigerne, det er nogle dejlige mennesker. De er smukke. Lækker piger. De er venlige over for hinanden. Jeg tror, det er en af de få årgange, som jeg har haft, hvor der aldrig nogensinde er pigeproblemer. Og de er bare gode ved hinanden. Så er der også nogle andre elever. Her vil jeg ikke nævne navne, men der er nogle elever, som jeg tænker på også skal finde sig selv. Med sig selv og med deres egen sådan seksualitet. Hvad man er til. Du ved, hvem jeg tænker på. Og det håber jeg, du finder ud af. Ja. Michael, pas på. Jamen, drengene, det er de hårde, altså. De slår hårdt. Og det ved lærer Michael også godt. For op på sporteren i vinters. Et godt humør kendetegner 9. årgang. Ja, og hvert frikvarter, det bruger de jo så på at spille bordfodbold. Drengene er i særdeleshed også synlige, når der er sne. Så kan vi i hvert fald godt fornemme, at 9. klasse har været ude og markere, at de er de store. 8. klasse. Og sulede ham. Vi var vel en 10 stykker om ham, og så... og så Lukas, han nappede ham skulle lige, og så... ned i jorden med ham og bare... Pigerne er også meget synlige, om ikke andet så, når de i hvert fald render og snakker og griner. Jeg har sjældent haft en årgang, som er så synlig mundtligt på gangene, når de går rundt. Man kan altid høre, hvornår pigerne fra 9. årgang kommer. De er altid glade og smilende og positive. Pigerne, de er arbejdsomme. De knokler på i timerne og arbejder. Jo, jeg synes, vi har et godt fællesskab. Der var ikke mindre end 5 piger, der ikke kunne indfinde sig til tiden, da bussen skulle køre. De var simpelthen faret vild og var løbet i den gale retning. De fandt en rundkørsel. Jeg tænker GPS og på gåbilen. Finder en rundkørsel, og så siger den, gå til venstre. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til den her. Drengene fra 9. årgang, de har altid været gode til at få resten af klassen til at sætte sig respekt. Ja, helt bestemt, og også i hvert fald få de mindre klasser til at sætte sig respekt. Ja. Ja, altså overfor os. Det er lærere. Vi har... Specielt Michael har vi været rigtig heldige med. Og han har jo været vores yndlings gennem mange år. Men så Lone, hun har også været min yndlings gennem mange år. Og Christina, hun har faktisk også været min yndlings gennem mange år. Og så er der også... Hella, hun har også været min yndlings gennem mange år. Så har vi så også nogle, vi ikke har været så heldige med. Vi nævner ikke nogen navn, men ja. Det selv tænker jeg til, at det er resten. Ja. Så. Ja. Bortset fra Per. Nogle af lærerne, som har skilt sig lidt ud, blandt andet Per. Du har altid stillet en høj standard, gjort et godt arbejde. Også er der dig, Anne, du kommer altid med sådan nogle mærkelige facts om alt muligt underligt. Ja, du hjælper os altid på den bedste måde. Så er der selvfølgelig Sanne.
Og du tror altid på, at vi kan klare det. 9. årgang i år, det er en rigtig god årgang. Jeg synes, det er nogle virkelig dygtige elever. De er meget ihærdige, de er meget venlige, de er rare, de er super søde alle sammen. Og de vil noget med deres liv, og det kan jeg godt lide. Drengene, de har en fantastisk humor. Drengene har nok en lidt mere sjovfuld humor, end pigerne har. Det er nogen, jeg nyder at komme ned og arbejde sammen med, ser jeg det som. Camilla, Ove og Nicoline, de har vist nok været nærmest op og slås over en fyr. Jeg tror nok, det var Anton Kronborg Iversen. Cecilie, hun havde engang taget læbestift på i skole, og det gik i hvert fald ikke ubemærket hen i pigegruppen. Det skabte enormt drama på hele årgangen. Om det så var ren og skær misundelse fra pigernes side af, eller om det faktisk bare var fordi Cecilies læbestift var virkelig grim, jamen det skal jeg ikke kunne sige. Altså, de er alle sammen nogle fine nogen. Og i langt de fleste tilfælde nogle arbejdsomme unger. I sidste uge der fik jeg sagt til 2 elever, at de skulle gå ud af døren. Jeg fik åbenbart sagt det så hårdt, at de ikke turde komme ind igen. Gentagne gange så har der faktisk også været vidner, der har udtalt, at de der boldtyve, det har været ham den lyshårede, der altid kommer lidt for meget for sent i skole, og så ham der har et navn, der rimer på Umulius. Det er nok den måde, vi er sammen på og har fællesskabet sammen. Det, der kendetegner årgangen, det er nok, at vi er alle sammen så forskellige, og vi har alle sammen noget, vi interesserer os for, men alligevel kan vi alle sammen være rigtig gode venner og snakke sammen. Jeg synes, det er en meget spøjs årgang, hvis man kan sige det sådan.